flyveren. Wow! Yes! Oh man down! Han ligger bare. Han ligger bare og spytter vand ud. Der er fandme man down der, og du er sindssygt en værmølle, du slog, mand. Hvad så er du til? Skal du op i båden? Jeg er jævnt tævet lige nu, tror jeg. Skal du op i båden? Der er også god fart på mig. Og du siger, du slår jeg koldbud i luften, eller? Du slog en værmølle, mand. Alt muligt. Der er du sindssygt, mand. Jeg har ikke noget energi tilbage nu. Nej. Kom op og få en bajer. Kom så, kom så. Det kan jeg godt. Du må godt træde på kværnen. Ja, det er godt. Jeg må sove nu, eller? Hvad er snart klokken 2:30? Det slutter klokken... Hvad er det der pis der, ikke også? Det varede kun lige 1 minut. Hvad så Det er ikke varmt mere. Du kan næsten ikke gå, dreng, mand.